lidt snavset, så det... Vi Du, prøver. du skal have en ordentlig shampoo til. Jamen, jeg har købt nogle blå shampoo sådan lidt tid. Ja, Men det kræver jo nogle vask. meget. Ja, så det Altså, jeg har en super shampoo. Den har bare været udsolgt i et halvt år. Den bruger jeg altid til mine, men jeg har jo måttet bruge et alternativ. Men jeg glæder mig til at se, der er godt nok lys på her. De er fuldstændig tosset med den der hængt op. Jeg tror, hvis ikke... er sindssygt Men nu gør det ikke noget nu, vel, men det skal tages ned fælles. Vi havde en gang, hvor vi havde den med i en anden kilde. Ja. Vi troede simpelthen, hun var ved at dø, fordi hun blev bare ved. Og vi var i Tyskland. Og så stod der simpelthen en menneske over, fordi hun optrådte med den der. Nej. Så vi blev bare nødt til at tage den af. Jamen altså, det er jo da godt, at der er liv i den i hvert fald. Fuldstændig. Det vil jeg love dig for. Vores er gået helt i braden. Men ej, de er... Ja, fine. Jeg er helt vild med de der grå aftegner og sådan noget på. Ja. Det er altså Hun bare er den der også- sorte næse, den er over på dig.